Mit navn er Mikkel Asler. Vil du være med på Ground Zero, når vi holder AI-konference hos VIA CFU? Det hele udspiller sig i Herning den 11. Stop lige. Du er altså ikke med i station 2. Vi tager den lige igen. Ja, okay. Hej og velkommen til. Her til morgen har vi besøg af vores allesammens Morten Ejdorf. Velkommen. Og vi skal høre lidt om en AI-konference. Morten, du er en af folkene bag den her AI-konference. Hvad følte du, dengang I sad? Mikkel, stop nu. Det er ikke Godmorgen TV, og du er ikke Mikkel Kryger. Hej. Kan du sige hej? Ligesom bamser ikke er rigtige dyr, så er der også nogle tekster, der ikke er lavet af rigtige mennesker. De er lavet af en slags robot. Nej, Mikkel, stop nu. Hvorfor siger du det ikke bare? Den 11. januar er der konference om AI i undervisning i Herning. Det er bare det? Det er bare det.